Hej, her har I Heine. Heine er en rigtig pjatrøv, når det kommer til film. Når Heine først får sat sig til rette inde i Finstov, så er han ikke til at slæbe derfra igen. Hvorfor han er så god til at se film, får I at vide senere. Hey, Ser du film? filmen er spritny. Hey! Bevares. Vi sidder lige og ser film. Den er spritny. På denne måde kunne de tre blive ved i timevis, og da de så reklamen for SFC, blev de hurtigt enige om, at det var noget, de var gode til. Det må I da kunne forstå. Grunden til, at Heine er så god, er bare fordi han arbejder nede i biffen. Tobias er god, fordi han næsten aldrig sover. I stedet serverer han nathapser over disken på en velkendt restaurant. Morten er god, fordi han har sin egen elhest. Det gør natarbejdet på lageret meget mere simpelt, end der bare havde sådan en elhest. Sidste års pinagtige Aarhus-resultat er årsagen til, at Heine, Morten og Tobias har sat sig i sofaen til en regulær omgang filmkiggeri. Nu skal svensken have det da.